Og så kan jeg sige godmorgen og velkommen til Johnny Thomsen fra Randers FC. Godmorgen, Johnny. Godmorgen. Johnny, er I kommet ned på jorden igen efter de flotte point i Brøndby? Ja, det er vi i hvert fald. Det har vi en træner, der sørger for, at vi ret hurtigt kommer, så vi er klar igen. Sikke en kulisse. En opfordring til publikum i Randers omegn om at bakke jer op på hjemmebane. Leverer man ikke bare bedre med sådan en masse vokal på stadion? Jo, det gør man faktisk. Nu er det nok lidt svært at klemme 29.000 ind på Randers stadion, men mindre kan også gøre det. Jo flere der er, jo bedre er det for os spillere, og jo større oplevelse for tilskuerne også. Så vi skal opfordre til, at vi kan få folk på stadion. Silkeborg i aften, de ligger sidst i Superligaen. Kan vi bare forvente, at vi er favoritter i den kamp, og det bare bliver en walk-over? Altså, vi kan nok godt forvente, at vi er favoritter, men det bliver på ingen måde en walk-over. Vi har historisk set, den tid jeg har været, der har vi haft svært mod dem, som måske ikke ville så meget og bare stiller sig ned. Vi så det lidt mod OB, der taber vi 2-0. Vestjylland scorer vi i overtiden, og så generelt der har vi det faktisk sværere mod de hold, der stiller sig ned. Så det bliver mindst lige så svært som mod Brøndby. Kan man forvente, det bliver ligesom når I har spillet hjemme mod OB og Vestjylland her senest, at det bliver sådan, de trækker sig lidt tilbage og bare vil spille på omstillinger? Og har I allerede trænet i, hvad man skal gøre? Ja, altså det forsøger vi jo på at gøre bedre, hver gang vi møder hold, der stiller sig lidt længere ned, og den her 3-5-2-opstilling, den bliver mere og mere, mere populær, så det er klart, det prøver vi at forberede os på, og et eller andet sted er det jo også en cadeau til os, at holdene efterhånden kommer til Randers Stadion, de har så stor respekt for os, at de ikke tør så meget, som de måske gjorde første sæson, vi var i Superligaen, så selvfølgelig træner vi på det, men det er noget, der tager tid, og generelt synes jeg, at vi bliver bedre til det, og vi bliver bedre i forhold til at have bolden. Så vi skaber normalt en massevis chancer, og det så handler bare om at score på nogle af dem. Og jeg ved, Thomas Frank, træner for Brøndby, han sagde i pausen mellem Randers FC og Brøndby-kampen, at I spiller fysisk i meget svære spilimod. Jamen, det skal vi selvfølgelig bibeholde. Det har alle dage været et varemærke for Randers, at der bliver skraldt igennem, og det skal vi selvfølgelig gøre. Det skal ligge basis for det forhåbentlig gode spil, som vi kan levere senere i dag. Og det er klokken 18.30, der er kampstart på Auto C Park. Ja. Jeg vil sige tusind tak for snakken, fordi du tog dig tid til det, og så håber jeg, vi ses i aften til 3 point. Ja, selv tak. Det håber jeg også.